Hils på StaySharp Max, verdens mest avancerede håndplæneklipper. Et avanceret system gør, at den er meget nem at skubbe. Faktisk tilfører StaySharp Max selv ekstra kraft, så du ikke kører fast i højt græs. Det ergonomiske håndtag kan indstilles, så det passer lige nøjagtigt til dig. Når du ikke bruger motor, forbliver miljøet lige så grønt som din græsplæne. Og du slipper for at bøvle med benzin, tændrør og flade batterier. Din græsplæne vil elske StaySharp Max, fordi hvert græsstrå klippes lige så skarpt som med en saks. Knivene rører ikke ved skæret. Derfor er StaySharp Max meget støjsvag. Det specielle design gør, at du undgår hjulspor, hvor græsset ikke er klippet. Samtidig kan du komme meget tæt på kanterne, selv når du kører langs en mur. Og StaySharp Max kaster græsset fremad, væk fra dig. Vil du ændre klippehøjden, foregår det ganske enkelt med brug af ét håndtag. StaySharp Max håndplæneklipperen er det smarte valg. Den er nem at skubbe, har et ergonomisk og indstilleligt håndtag, der er intet forbrug af strøm eller benzin. Den klipper næsten lydløst og kaster græsset fremad. Og så kan den klippe i langt græs.